Okay. Jeg tror, vi er klar til at starte. Som jeg kort sagde, over i skolen, at stabilitetstræning, eller på reception, som jeg vælger at kalde er viden om, eller værnes om, hvor vi befinder os i rummet, hvor vores led er i rummet. Det, som jeg specielt har fokus på, det er det, der hedder vagus collaps. Jeg ved ikke, hvor mange her, der er klar over, hvad vagus collaps er. Vagus collaps er inverts rotation of knee. Undskyld, hvis jeg kommer med engelsk ord engang, men jeg har ikke snakket dansk omkring mit arbejde de sidste 10 år. Så, men det er inverts rotation of knee, det er det, der hedder vagus collaps. Vagus collaps er det, som i de fleste tilfælde er grund til ACL, korsbåndsskader, meniskskader, det vil være knæskader i sin livet. Så det, som vi skal prøve at lægge mærke til, når vi begynder først at veje dem op, når vi begynder på selve øvelserne, på at kigge på, om de er i stand til at holde deres knæ i position. Eller om de begynder at få en eller anden knæ ud af, det er ikke et stort problem. En af jer er et stort problem. Nu kan man sige, at nu er det 16-17 år, og jeg har snakket lidt om, at vi sagde, at de er vant til at løbe på vægte. Fordi det, som normalt sker, når vi starter, eller når vi starter sæsonen, og vi starter med det her program, i slutningen af træningen, når spillerne begynder at være trætte, hvilket man også er i en af kamp, jamen så begynder de her ting at ske. Fordi de simpelthen ikke er, de har ikke nok indgående til deres muskler til at være i stand til at holde med en rigtig position, selvom de er i et kontrolleret miljø. Forestil jer så, hvis vi tager den samme spiller, som efter noget, der ligger 45 minutter, formationstræning, at begynder at lave det her, hvis vi tager ham og kommer ind i en håndboldkamp, og han får et skub ud af balance, og der er 5 minutter til hver gang, så har vi en forholdsvis stor chance for, at der også kommer skade. Selvfølgelig er der flere ting i det, end bare de øvelser, vi laver her. Der er selvfølgelig også noget muskeltræning, der skal ind i systemet. Glutes skal være stramme, eller skal være stærke. Indre rotatoren skal være stærke. Core skal være stærke, så vi kan holde balance. Jeg vil starte med at varme op, og så langsomt så bygger vi det op, så jeg ser lige på løbet. Når jeg gør det med min egen stiller efter opstartsfasen, jamen så er det noget, som vi gør 2-3 gange om ugen af 10-15 minutters vejhed med en lille del af programmet. Okay. Vi kommer også fra en ekstra til at spørge lidt fra den side til side. Så nu bliver strøget ud, ser her. Okay, det er rigtigt. Hvis vi kommer her, bare her på den lille linje. Her er noget plads i den her. Og så løber vi bare over til den lille linje, og den afgår tilbage.
og så til venstre. Starten vej. Okay. En gang til. Nu vil jeg have, at I holder jeres arme foran jer selv, hvis det er så godt. Her. Rotation. En. Rotation. En. Og man bliver dannet igen. Opmærksom på, hvor jeres knæ befinder sig. Okay?
kører den baglæns. Armen op og ud. Her. Vi giver en hold i vores tredje position. Okay? Læn fra side til side, det kan du tage. Okay, vi løber frem og tilbage på gangen, så løber vi ned ad den. Jeg er ret sikker på, at hvis vi spørger den lidt så kan vi godt klare over, at jeg skal ind. Vi vil have 6 til 5, stop på 1 til 5, 6 til 3, 6 til 5, stop på 1 til 5, så her. Thank you.
samme farvelist. Husk, hold balancen, når I er der, så I ikke fortsætter den vej, der kommer. Okay? Kig ned på jeres knæ, at I har styr på det, at det ikke går alle mulige andre steder, end nogen gerne har. Okay? Koncentration. Før vi begynder at gøre det en lille smule mere avanceret, så laver vi en lille smule modulation af armen, som jeg sagde, over i lokalen. Jo mere mobilitet vi har i vores armen, desto mindre er chancen for, at vi laver op på den. Selvfølgelig kan man ikke totalt forebygge forstuede armen, hvis man fandme lander på foden. Hvad er det, jeg starter med? Vi starter med at gå her. Helt simpelt. Ud til stuen. Og så baglæns på samme måde.
Altid når jeg laver de her ting, når vi spiller, så bliver jeg altid om at tage aften, hvis du er en. Som de fleste ved, men så har man også en idé om, at vi skal have aften, skulle gå ud og så lige spiller med. Okay. Jeg tror, jeg alle sammen kender, jeg alle sammen spiser. Nogle der ikke ved, hvad det er. Meget stille. Okay, jeg bruger det en lille smule anderledes, end hvordan de fleste bruger dem. Jeg bruger dem i forbindelse med stabilitetstræning, som vi kan se nu. Som jeg sagde i begyndelsen, på perception er en træning af, hvor vi er i området, hvor vores krop er. Og der synes jeg, det er et fantastisk redskab, fordi vi kan tænke over, hvor sætter vi vores fod, samtidig med, at vi er ude af balance, i en springsituation, i en retningsskifte. Okay? Hvad jeg vil have, starter vi som vi gjorde, og bare nu kommer tilbage. Ja.
starter på højre. Vi kører 360 grader rundt om os selv. Okay. Start på højre. Nu her, I starter fra venstre, I starter fra højre, okay? Når du kommer fra her over, lander her, samtidig springer du over og lander i højre, afløber til højre, tilbage over, afløber til højre, okay? Så passer ned, når du begge tror, du vil, afløber til højre. Thank you.
Du må gå ind, du afhører til dig herinde. Ja. Når du lander, kom ned i benet her, og du må ikke gå ind i gaden. Du venter her, han hopper ind, du afhører til dig. Kom ind, og han er ned. Forstår du det? Når du er i luft, så modtager du vognen fra ham. Når han er i luft, så afløber du ham. Men du venter i den position. Okay? Det går igen. Du skal også styrke ved deres knæ. Og så skal vi holde dem af.
Thank you.
Det var, ja, de drenge, vi har. Det er desværre en rigtig problemstilling, også i